Velkommen til mit rejsetip nummer 26. Et lidt specielt rejsetip, i det det kun handler om en af mine forholdsvis store interesser, nemlig kirkegårde, især de gamle af dem. De fleste kirkegårde, jeg har besøgt i USA, ligger mod øst, altså i de østlige stater, ikke mindst i North Carolina, som er den stat, jeg har besøgt oftest. Men der er dog også kirkegårde, jeg har besøgt længere vestpå. Det her bliver en rejse gennem disse kirkegårde. At gå rundt på sådan en gammel kirkegård er en spændende oplevelse, synes jeg. Jeg føler mig hensat til historien, når jeg går og kigger på årstal og navne på de gamle sten og forestiller mig, hvordan disse menneskers liv har været. Jeg håber, I vil nyde videoen, selvom den er lidt speciel. Jeg starter imidlertid med en nyere kirkegård fra den amerikanske borgerkrig, nok USA's mest berømte kirkegård, nemlig Arlington National Cemetery i forstaden til Washington af samme navn, altså Arlington. Den er kendt for sine mange ensartede hvide sten i lange parallelle rækker. Men der er også mange andre grave på Arlington, som ikke er sat op på samme måde. Her for eksempel den ukendte soldat, eller rettere sagt de ukendte soldaters grav, hvor der er vagtskifte hver halve time. Og her John F. og Jacqueline Kennedys grave, som også findes på Arlington. Og endnu et billede af rækker med ensartede hvide sten på Arlington. Flere lige rækker med ensartede sten, men nu i den anden ende af landet. Vi er i San Francisco, på San Francisco National Cemetery, der ligger inden for området, der tidligere var et militært område, The Presidio. I dag er det en nationalpark. Kirkegården ligger, så den har udsigt til Golden Gate, og mange soldater, det er dem, der ligger flest af på de nationale kirkegårde, ligger altså begravet her. En af dem er Edward Dickinson Baker. Han er den eneste US-senator, der blev dræbt i kamp, mens han var senator, og det skete under borgerkrigen. Han var oberst i et regiment under borgerkrigen. Og den sidste nationale kirkegård i denne omgang, vi er nu i Montana, og det er Custer National Cemetery. Her ligger blandt andet de dræbte, eller blandt andre skulle man måske sige, de dræbte fra Custers sidste kamp begravet, men også mange andre soldater, der faldt på de vestlige slagmarker. Oprindeligt var general Custer, eller på det tidspunkt oberstløjtnant Custer, også begravet her på kirkegården, men hans lig blev senere gravet op og flyttet østpå, og i dag ligger han begravet på kirkegården på West Point Military Academy. Og en volunteer park ranger står klar til at besvare spørgsmål og fortælle om både kirkegården og slagmarken i øvrigt, hvor Custer altså mødte sin skæbne sammen med sine 180 mand. Og så til den anden ende af landet, til Rhode Island, hvor Swan Point Cemetery ligger i udkanten af Providence, der er statshovedstad i netop Rhode Island. På denne kirkegård ligger adskillige af statens tidligere guvernører begravet med deres familier, og blandt disse er Ambrose Burnside, hvis grav vises på det her billede. Burnside var i en kort periode under borgerkrigen øverstkommanderende for nordstatshæren, men han trak sig frivilligt. Han mente ikke selv, han var egnet til det job. Til gengæld har han givet navn til store kindskæg, som kaldes sideburns i USA. Det er vanskeligt at læse, hvad der står på denne sten, som også er på Swan Point Cemetery, men det er gravstenen for gyserforfatteren H.P. Lovecraft. Tilbage vestpå, denne gang til Deadwood i South Dakota og Mount Moriah kirkegården.
Her bare et blik ud over kirkegården, der ligger i nærmest plantageagtige omgivelser. Her ligger blandt andet nogle danskere ved navn Møller, eller danske udvandrere ved navn Møller begravet, og altså også Potato Creek Johnny. Men de to mest kendte personer på kirkegården er Wild Bill Hickok, der blev dræbt i byen tilbage i 1876, og Calamity Jane, hvis sidste ord var Bury Me Beside Wild Bill, hvilket man så gjorde. Her, Wild Bills grav, han har fået en byste på graven. Han blev skudt i ryggen under et kortspil, og hans morder blev senere hængt for mordet. Ingen byste på Calamity Janes grav, bare en vase og et skilt. Calamity Jane drak sig ihjel, i hvert fald døde hun af sygdomme foranledet af druk. Tilbage østpå til Winston-Salem i North Carolina, som jeg nævnte tidligere, er mange kirkegårde, jeg har besøgt netop i North Carolina. Winston-Salem blev grundlagt af herren Hooter for tilbage i slutningen af 1700-tallet, og kirkegården her, God's Acre, er en af de største herren hutiske kirkegårde i verden. Her bare et overblik over kirkegården, og som det kan ses, så strækker den sig altså på den anden side af dalen, som ses i midt i billedet. Alle sten er ens, da herren Hooterne går ind for, at man er, alle mennesker er lige, både i livet og i døden. På kirkegården faldt jeg også over denne sten over Jeppe Nilsson, som var født i Danmark og som døde i 1780 i en alder af 55 år. Så tager vi lige en afstikker til New York City. Dette er gravmonumentet over præsident Ulysses S. Grant. Og inde i monumentet kan man se sarkofagerne, hvor Grant og hans hustru ligger begravet. Og så er jeg taget til New Orleans, hvor rigtig mange begravelser, stort set alle, foregår i ovenjordiske grave, da det næsten er umuligt at begrave folk i normale grave, i det der tit er oversvømmelser, der ville skylle ligene ud af gravene, hvilket de faktisk gjorde oprindeligt og var årsag til mange epidemier i byen. I dag er man altså begravet i de her overjordiske grave. Her er jeg på kirkegården Lafayette No. 1, men der er flere andre kirkegårde i New Orleans af ældre dato og med samme type grave. Her viser vores guide, Miss Katie, at der er plads til to i hver grav. Når en er begravet, lukkes graven, og så må den ikke åbnes igen før et år senere. Det er sådan en tradition, man har, i det man går ud fra, at et år senere er liget kremeret ved det, der hedder naturlig kremering, fordi der simpelthen kan blive op til 300-400 grader varmt inde i selve graven. Dør et andet familiemedlem så i løbet af dette år, må vedkommende midlertidigt begraves et eller andet sted, inden vedkommende kan flyttes over i det rigtige gravsted. På Lafayette No. 1 er disse midlertidige gravsteder i muren rundt omkring kirkegården. Og her er bare en enkelt sten fra en kirkegård, Mount Zion Cemetery, på grænsen mellem North Carolina og Tennessee. Som det kan ses, så er dette en tidligere oberstløjtnant i et nordstatsregiment fra Tennessee. Tennessee havde soldater i både nord- og sydstatshærene. Og så er vi taget længere østpå i North Carolina til St. Paul's Episcopal Church i byen Wilkesboro. Billedet her viser en labyrint lavet af fliser. Det er lidt svært at se labyrintmønstret på grund af de visne blade, der ligger. Billedet er selvfølgelig taget om efteråret. Beklager. Men det er altså en labyrint. På denne kirkegård finder man blandt andet dette monument over brigadegeneral James B. Gordon, som var sydstatsgeneral under borgerkrigen.
i byen Davidson mod syd i samme stat, North Carolina, i samme den vestlige del af North Carolina, finder man byen Davidson, og på Davidson College Cemetery er endnu en sydstatsgeneral fra krigens tid, borgerkrigens tid begravet, nemlig Daniel Harvey Hill, eller D.H. Hill, som han nok er kendt som i dag. Og så lige et spring til Tennessee, til Memphis og Graceland, hvor Elvis Presleys grav findes i parken. Her ligger også hans forældre og hans tvillingebror begravet. Tilbage østpå til Virginia, til byen Lexington. Her er jeg i Lee Chapel. Her har vi et gravmæle over general Robert E. Lee. Der er altså ikke tale om en sarkofag, men bare et gravmæle. Lee og hans familie ligger i begravet i krypten under kapellet. Samme by, men en anden kirkegård, Stonewall Jackson Memorial Cemetery, og her under dette monument ligger general Thomas Stonewall Jackson og hans familie begravet. Vi er stadigvæk på Stonewall Jackson Memorial Cemetery, og her finder vi endnu en general, nemlig generalmajor William Pendleton, der var chef for artilleriet under Robert E. Lee, og han var i øvrigt tidligere præst, inden han blev officer. Og her bare et familiegravsted fra samme kirkegård. Det interessante ved denne her familiegrav er, at tidligere lå en mand ved navn Matthew Maury, som var oceanograf, geograf og astronom, og som i dag er kendt som havets stigfinder. Han lå begravet her, men er i dag overført til en kirkegård i Richmond, Virginias hovedstad. Her er vi taget nordpå til Philadelphia og Christ Church Cemetery. Vi ser på Benjamin Franklins grav, hvor der er blevet tradition for, at man kaster mønter på hans gravsten. Franklin skrev allerede som 22-årig en gravskrift over sig selv. Den kom ikke til at stå på hans gravsten, fordi der står faktisk kun hans og hustruens navne. Men den er så sat op på den her plade på muren lige ved siden af graven. Så det er faktisk muligt at læse, hvad Benjamin Franklin skrev om sig selv som 22-årig. Flere grave fra Christ Church Cemetery. Og den sidste grav fra denne kirkegård har en ret interessant indskrift, som I kan læse. Den er i øvrigt forfattet af afdøde selv. Og safecracker betød ikke, at han var pengeselskabstyv, som det normalt betyder, men han var låsesmed og blev tit tilkaldt af politiet og FBI, når de skulle ind i rum eller pengeskabe, som de ikke selv kunne åbne. Det er den mest efterspurgte gravsten på kirkegården, næst efter Benjamin Franklin, siger personalet. Så er jeg på en meget lille familiekirkegård. Der ligger kun omkring 10 mennesker begravet her, og stenene er for nogens vedkommende erstattet senere af nyere sten, hvilket I kan se på den, jeg har valgt at vise her. Den er ikke tilbage fra begyndelsen af 1900-tallet. På denne nu nedlagte Fairfield Cemetery i Lenore i North Carolina er stenene derimod absolut ikke nye. Det burde fremgå af billedet. Mange er knækket, nogle er helt forsvundet, og sådan går det altså, når en kirkegård ikke længere er i brug. Det er næsten umuligt at tyde teksten på den her sten, men jeg kan så fortælle, at her hviler John Walter Winkler, som var et af vidnerne fra retssagen mod Tom Dooley, som de fleste, der har set mine andre videoer, sikkert er ved, at jeg er meget interesseret i netop denne sag og alt, hvad der har med den at gøre. Sjovt nok ligger Winklers hustru og søn ikke begravet på samme kirkegård, men på en anden kirkegård i samme by. De ligger åbenbart samme sted, har i hvert fald fælles sten her, Mary og Rufus, som sønnen hed.
De ligger begravet på den meget store og fortsat aktive kirkegård Bellevue. Kirkegården fortsætter på den anden side af dalen, og tro mig, den er stor. Jeg tror, jeg har gået rundt ved samtlige grave på den, og det tog et par timer eller tre. Undervejs faldt jeg over denne sten over en mand ved navn Robert Lee Isbell, der var præst i byen i 60 år og forfatter til en række artikler om livet i dette område i hans barndom i 1870'erne og 1880'erne. Det er meget spændende, synes jeg, at læse, hvordan tingene foregik i et landligt område af USA i det forrige, ikke bare forrige, men forrige århundrede. Jeg er stadig i North Carolina, nu i byen Statesville på det, der hedder Third Street Cemetery. Gravstenen her er over oberst Sharp, som var byens borgmester i årene lige efter den amerikanske borgerkrig. Og her en anden sten på samme kirkegård er restforvareren John Woodward. Læg mærke til lænkemønstret på stenen. Måske for at indikere, at han netop var arrestforvarer. Og Dr. Wesley Campbell, som i øvrigt var den læge, der erklærede Tom Dooley død efter hans hængning. Og her er vi på en familiekirkegård i Caldwell County, også i North Carolina. En familiekirkegård for familierne Lenore og Jones. En kirkegård, der stadig er i brug. Den første, der blev begravet på kirkegården, var militsgeneralen William Lenore, som var grundlægger af byen Wilkesboro, længere mod øst. Og her hans svigersøn Edmund Jones, der også blev general i North Carolinas milits. Og så er vi taget til Boston, hvor der er mange gamle og interessante kirkegårde. Jeg har valgt her kun at fokusere på nogle få gravsten fra en af disse kirkegårde, nemlig Old Granary Burying Ground, som er byens tredje ældste kirkegård. Her ligger rigtig mange berømtheder fra den amerikanske frihedskrig begravet. Jeg har dog valgt kun at vise to af disse sten her. Paul Revere, som var sølvsmed og kurér for de revolutionære. Hans mest berømte rit, natterittet i 1775, hvor han skulle advare to andre revolutionsledere mod om, at briterne var på vej for at arrestere dem. Det blev især berømt gennem Longfellows digt om netop Paul Revere's natterit. Et helt historisk ukorrekt historie bliver fortalt i digtet, men det gjorde Revere berømt. Og her John Hancocks grav. John Hancock var den første, der underskrev uafhængighedserklæringen, og han gjorde det med så stor en underskrift, så alle de andre underskrivere måtte indskrænke deres, og i dag er John Hancock slang for en underskrift. Så er vi tilbage i North Carolina og Chapel of Rest Cemetery. Her er bare en lille del af kirkegården, som i øvrigt ikke er voldsomt stor. Det siges, at det spøger på kirkegården, men det er ikke lykkedes mig at finde ud af, hvem det er, der går igen. På kirkegården finder man denne gravsten over en endnu en borgerkrigsgeneral, brigadegeneral Colet Leventhorpe, som egentlig var englænder, men havde giftet sig med en kvinde fra sydstaterne, og derfor gik ind i sydstatshæren under borgerkrigen. Han var også læge og forfatter, og døde altså ikke under krigen. Stadig i North Carolina, men nu i en meget lille bebyggelse ved navn Kona. Den lå engang i Burke County, men da amtet er blevet delt op, ligger den nu i Mitchell County. Den er kendt som Silver Cemetery, fordi mange medlemmer af en familie Silver ligger begravet her. Blandt andet Charles, kaldet Charlie Silver. Læg mærke til de tre sten i forgrunden. Her ligger Charles Silver faktisk begravet, selvom navnet står på den centrale sten bag de tre små.
Det skyldes, at Charles Silver blev myrdet af sin kun 15-årige hustru i 1831, hvorefter hun hakkede liget i stykker med en økse, forsøgte at brænde noget af det i pejsen, mens resten gravede hun ned forskellige steder på sin grund. Hele liget blev ikke fundet på én gang, og derfor blev det altså begravet i tre omgange, da Silver-familien ikke ønskede at forstyrre gravfreden. Frankie Silver, eller Frances, som hun hed, blev dømt og hængt for mordet i byen Morganton i 1833, selvom hun påstod, at hun havde myrdet ham eller dræbt ham i selvforsvar, da han truede hende og deres etårige datter med et gevær. Jeg har en historie om netop dette mord på min hjemmeside, og jeg skal indsætte et link til det i kommentarerne. I byen Robbinsville finder man et Junaluska-museum, og på en bakke over museet finder man denne grav, hvor indianerlederen eller Cherokee-lederen Junaluska og hans hustru ligger begravet. Tilbage i Caldwell County i North Carolina endnu en familiekirkegård, Dula Horton Cemetery, som er optaget i National Register of Historic Places, og det er det, der står på den lille tavle på stenen forrest i billedet. Kun en enkelt sten fra denne kirkegård, hvor der ellers er mange med ret svært eller vanskeligt læselige indskrifter. Denne sten er en sten over en mand ved navn Rufus D. Horton. Ikke langt væk fra familiekirkegården finder man denne kirkegård, Mount Pleasant Baptist Cemetery, og dette er bare en sten og gravsten over to helt almindelige mennesker, James Scott og hans hustru Celia. Og jeg slutter i et lidt mere muntert lune. Vi tager vestpå igen til Arizona og byen Tombstone med den berømte Boot Hill Graveyard. På indgangsdøren til kirkegården står et skilt med teksten "No guns please, graveyard is full". Her er der ikke sten på graven, men brædder, hvilket holder sig fint i den tørre ørkenluft i Tombstone. Indskrifterne strækker sig fra det meget kortfattede til det nærmest poetiske. Her er bare en mand, der blev myrdet. Og det kan man sige også galt John Heath, selvom hans mor bestod af en lynchning, hvor folk fra nabobyen befriede ham fra fængslet, om jeg så må sige, for at hænge ham bagefter. Og her en af de mere poetiske gravsten, der handler om en mand, der blev hængt ved en fejltagelse, og det har man simpelthen udtrykt på hans bræt i et digt, eller et rim i hvert fald. Og her det sidste billede af denne fra denne kirkegårds rejsetip. Vi er stadigvæk selvfølgelig i Tombstone, og læg mærke til igen det lidt poetiske forsøg på at fortælle, hvad der skete med Lester Moore. Og det var alt for denne gang. Jeg kunne have vist mange flere billeder, for jeg tror måske 1000 billeder fra kirkegårde, men det skal jo heller ikke blive alt for morbidt. Næste gang er jeg tilbage med et mere almindeligt rejsetip. Jeg er ikke 100% sikker på, hvad det kommer til at handle om, men jeg har en fornemmelse af, at det måske bliver byen St. Louis i Missouri. Tak for denne gang. Tak fordi I så med. Hvis I vil se flere videoer fra mig, rejsetip og andre videoer, så klik på abonner-knappen og klik på klokken for at blive orienteret, hver gang jeg uploader nye videoer. Tak for denne gang.